Jeg har engang prøvet akupunktur. Akupunktur? Det gør nas. På fødderne? Nej, for dilleren. Nej! Det gør nas. Det er, så var det en del af større sexleg, eller? Nej, det jeg tror bare, det var en akupunktør, der ligesom løb løbsk. Mand eller kvinde? En mand. Og hvor helt præcis, hvis... Og det er kæde, der må det vel lige nødvendigt med at starte med at optage. Hvis det her, det er din diller. Ja. Og det her er... Så stikker du bare en nåle i den velkårligt. Det er en form for voodoo. Nu har jeg ikke set dig nøgen, desværre, Lars. Men jeg tænker, lad os bare sige, at det her, det er gennemsnitspenis, ikke? Plus minus. Nej. Ja, den anden, der var den. Der. Det er så din penis. Ja. Godt. Kul sort mand. Ej, og helt gul hernede. Ja, ja. Prøv at høre, min penis, det ligner jo mere om altså mine kønsorganer i det hele taget. Det minder om juledekoration. Det er to kogler og noget, der lugter brændt. Ja. Men Lars, den her lille diller, ikke? Mm. Eller, det er det flotte stykke mandighed. Hvor fanden skulle han så stikke det ind henne? Jamen, de der nåler er da ikke særlig store. Nej, men han skal stadig holde fast. Det hele bliver sådan en grød, du ved, sådan en... Jeg ved det ikke, altså... Men det kunne godt lade sig gøre. Ja, hold i hvert fald op med at ryge. Så var det jo det hele værd, jo. Ja. Ja, men tak for den lille ekstra informations, som vi i den grad havde brug for, Lars. Nu går vi i gang.